Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i Young Adult heksefilmen Beautiful Creatures fra 2013. You know how some families are musical and some have money. Well, we have powers. Powers? Yeah. What was that out there? That was Macon. He had the house bound. It's a spell to protect me when he's not here. A spell? Yeah, it won't happen again. Okay. Lena? Are you a witch? No. I mean, calling us witches is like calling the smart kids geeks or the athletes jocks. We prefer the term caster. I didn't mean to break those windows. My powers are getting stronger. I can't always control it. Så er det tid til at lægge nyeste nummer af 17 Magazine væk og hive fat i endnu en young adult roman filmatisering. Vi snakker om Beautiful Creatures, skrevet af, altså bøgerne i hvert fald, af Cami Garcia og Margaret Stoll. Der er 4 bøger i serien, Beautiful Creatures, Darkness, Chaos og Redemption. Og så er der en spin-off-serie og sådan noget. Jeg kunne ikke lige finde salgstallene på dem, men altså hvis man har lavet 4 bøger og en spin-off-serie, så må de jo have solgt rimelig godt. Filmen her, Beautiful Creatures, har til gengæld været knap så succesfuld. Den kostede $60 millioner at lave. Eller det var budgettet i hvert fald, og den indtjente på verdensplan 60 millioner, men kun 20 millioner i USA. Og det er så det, man kalder en dundrende fiasko, er jeg bange for. Men lad os se, om den har fortjent det. Vi hiver lige fat i historien først her i Beautiful Creatures. Hvis man ikke lige skulle kende den, så starter den, da vi møder den unge Ethan Waite. Han bor i South Carolina med dertil hørende afskyelig hillbilly accent. Det er næsten ikke til at klare. Hans mor er død, og hans far har lukket sig inde på sit værelse, og det er altså forfærdeligt, men Ethan han har ærligt talt andre ting at tænke på, fordi det her det er første skoledag i sidste skoleår, åbenbart. Og han har naturligvis alle de sædvanlige elementer i sit liv, en god ven og sådan noget, og en pige, der forfærdeligt gerne vil være hans kæreste. Men hun er en af byens meget kristne, religiøse fanatikere. Han er heldigvis ikke dum nok til at hænge ud sammen med dem. Faktisk vil Ethan hellere bruge sin tid på at læse de bøger, der er blevet forbudt i byen der, eller i skolen, som for eksempel Slaughterhouse 5 og Naked Lunch og den slags forfærdelige ting. Ja, i den seneste tid så har Ethan også været plaget af mareridt, eller en tilbagevendende drøm, hvor han ser en smuk pige, som han er dybt betaget af. Og hvad er så nu det? Fordi sørme, om der ikke er en ny pige i klassen, når han dukker op der på første skoledag, og mon ikke det netop er pigen, han har drømt om. Spoiler, ja, det er det. Men det er jo så det. Lena Duquesne hedder hun, og hun bliver naturligvis øjeblikkelig offer for mobning fra de der religiøse, fanatiske piger der. Men det overrasker hende ikke, og vi får hurtigt fornemmelsen af, at det er åbenbart noget, der sker på hver ny skole, hun kommer til. Fordi hun er nemlig barnebarn af den mystiske Macon Ravenwood, og det er ham, som alle i byen er bange for. Han bor ude i sådan et afsidesliggende hus og isoleret på sin store gods der, og han er nok djævligt tilbeder, mener de i byen der. Og Ethan han bliver naturligvis øjeblikkeligt interesseret i Lena, og hun fejrer ham naturligvis af vejen, fordi det skal hun jo gøre. Hun har sikkert mødt den slags fyre før. Men den unge mand der, han er meget standhaftig og fortsætter sin jagt på hende, og hun ender med at bløde op og falde lidt for ham. Men, for der er naturligvis et rungende men i den her slags historie. Lenas bedstefar, Macon, han er ikke djævligt tilbeder, men han er heks. Og det, undskyld, vi skal kalde det en kærester. Han er en kærester, ja, fordi det andet er et bandeord, åbenbart. Hele familien er kærester, og det er Lena også. Hun er
Hun er, ja, hun er heks. Nu brugte jeg ordet alligevel. Men fidusen er jo, at hendes 16-års fødselsdag nærmer sig, og når den kommer den dag, så skal hun vælge mellem to baner, den lyse vej eller den mørke vej. Og hendes liv og hendes personlighed vil muligvis blive fuldstændig forandret, hvis hun vælger den mørke vej. Og det værste af det hele er, at hun har ikke rigtig nogen kontrol over det. Så det absolut værste, der kan ske for Lena, det er, at hun begynder at blive forelsket i en almindelig knægt. Men det er jo ikke altid, man kan stoppe sig selv for den slags, og specielt ikke, da det viser sig, at Lena også har drømt om Ethan. Så skæbnen har bragt de der to sammen, og der er et eller andet godt i vente der, eller også er der noget meget slemt i vente. Det kan være, der er en meget forfærdelig pris, der skal betales for deres kærlighed. Beautiful Creatures er skrevet og instrueret, altså manuskriptet er skrevet og filmen er instrueret af Richard LeGravenes, tror jeg man siger. Han lavede også The Last Five Years, P.S. I Love You og Freedom Riders, og så har han skrevet manuskripter til sådan noget som Unbroken, Behind the Candelabra og The Fisher King. Så han er ikke helt tåbelig, og han er jo så også blevet Oscar-nomineret for Fisher King, så det er jo ikke så tosset endda. Alden Ehrenreich, tror jeg han hedder, spiller Ethan. Jeg er ikke sikker på, hvordan han udtaler hans navn, men det kommer vi alle sammen meget snart til at lære, eftersom han lige har landet rollen som Han Solo i den kommende standalone Han Solo-film. Han har også dukket op i sådan noget som Stoker, hvor han spiller den rod, der hjælper vores Helene i filmen, og kommer slemt til skade. Og han er med i Blue Jasmine og Hail Caesar og sådan noget i den stil der. Alice Englert spiller Lena Duquesne, og hun har været med i sådan noget som Ginger og Rosa, jeg aldrig fik set, og Jonathan Strange og Mr. Norrell, den britiske tv-serie. Så har vi Jeremy Irons som Macon, altså lederen af det der Ravenwood-familie. Vi har Viola Davis som Amma, tror jeg hun hedder, der hjælper Ethan undervejs. Og Emmy Rossum spiller hendes kusine Ridley, tror jeg det er, og Emma Thompson dukker op i en rolle, man skal vide så lidt om som muligt, tror jeg. Og Zoe Dutch spiller den wannabe-kæresten, som Ethan forsøger at fejre vejen, og hende har vi jo så allerede set i sådan noget som Vampire Academy, en anden young adult filmatisering. Oh man, I memorized this whole thing to impress you. Damn! You can't help it. What? Fitting in anywhere, drooling charm. I never know whether you're insulting me or not. I'm sorry. No, hey, I like it, you know. If it makes any difference, I like you. You may not think so later. Okay, you can't complain about not having any friends and then make a guy work this hard trying to be one. Unless you actually do think I'm a jerk, then I'll just go. Run and tell your friends about the freak. You really think I'm that guy? No. En ting, man hurtigt opdager om Beautiful Creatures, er, at den ser en del flottere ud end andre young adult film, eller andre film i den her genre. Det er, fordi den er fotograferet af Philip Russolo. Det er ham, der også lavede de meget smukke billeder i Dangerous Liaisons fra 1988, A River Runs Through It fra 1992, som han vandt en Oscar for, Interview with the Vampire, og han skød Constantine og Sherlock Holmes her i nyere tid, som jo også har et meget fedt look, synes jeg nok. Og Beautiful Creatures her ser heller ikke helt så billig ud som andre lignende film i den her genre. Altså ligesom om den er blevet flottere fotograferet, og de har rent faktisk haft lidt flere penge at lege med, virker det som om. Men med det 60 millioner dollar budget, så er det altså åbenbart gået til noget, der er havnet på lærredet, og det er jo en god ting. Men det vigtigste ved den her slags film, det er jo så ikke, det vigtigste er ikke, hvordan de ser ud, eller hvor dyre de er. Jeg siger ikke, det ikke er vigtigt, det skal være flotte, men det vigtigste er, at hovedrolleindehaverne er gode, og deres kemi er god, og deres historie er god. Det er det vigtigste. Det er hjertet i filmen. Og alt talt så fremstår
Beautiful Creatures en anelse klodset i starten på det punkt. Altså for det første har vi jo Ethan og hans forfærdelige accent, som kan få hvem som helst til at slukke for den her film efter 2 minutter. Det er så en ting. Han ser også lidt klodset ud. Han ligner ikke de der smooth fyre, vi normalt ser i den her slags film. Men det kan selvfølgelig også være okay, i det at han er i det der hillbilly type og fanget den her lille flække af en by, så han skal selvfølgelig passe ind i den. Den nye pige i klassen der, altså Lena, hun ser også lidt almindelig ud. Og det er ikke meningen, at det skal lyde forfærdeligt og sådan noget. Altså, hun ikke ligner en fotomodel. Men vi er lidt vant til, at denne her slags film præsenterer os for nogle meget smukke unge mennesker, som har en betydelig tilstedeværelse på lærredet eller på skærmen. Og det synes jeg ikke rigtigt, de her to har. De er en anelse sådan lidt vaniljeagtige, hvis jeg må have lov til at sige det. Og filmen snubler også lidt gennem de første romantiske momenter mellem dem. Deres forhold kunne godt savne nogle af de der sådan, eller kunne godt bruge nogle af de der ikoniske scener, der sådan giver et sug i maven, sådan, som virkelig virker i den her slags søde romantiske film. Men måske er filmens fremgangsmåde ikke så tåbelig alligevel. Altså, jeg er ikke rigtig overbevist om, at folkene bag filmen rent faktisk er klar over, at de har lavet noget, der er en lille smule kikset. Men under andre omstændigheder, så det faktum, at det hele måske ikke er helt så smooth, som lignende film i genren er. Altså, det er sådan lidt akavet, og det er lidt klodset. Og det betyder, at forholdet mellem Ethan og Lena så sniger sig lidt ind i filmen, og gradvist bliver hun naturligvis blødt op, og de bliver forelsket, og det er ret sødt. Og måske virker deres romance rent faktisk lidt mere naturlig på grund af den der lidt akavede start. Så okay, alright, fair nok. Det virker. Desværre så får den romance der ikke rigtig lov til at stå alene. Og så er vi i det klassiske young adult problem, fordi vi skal jo have opbygget det her univers, og der skal opbygges et univers, der er kompliceret nok til at kunne virke igennem 3-4 bøger og have en masse bolde i luften og få det til at fungere, og det er gang på gang det der ender med at ødelægge det hele for de her filmatiseringer af de bøger der. Fordi naturligvis er det ikke nok, at Lena og hendes familie er hekse. Der skal også være sådan en kompliceret forhistorie med hendes onde mor og alle mulige andre onde folk i familien. Og Ravenwood-familien har boet i den her by i mange år, så der skal være en mega forhistorie i den forbindelse. Og der skal være en kvinde, som hjælper Ethan der og pludselig kan kontakte åndeverdenen og er ansvarlig for et lokalt trolddomsbibliotek også i byen. Og Lena, hun skal vælge mellem det lyse og det mørke, det er meget fint, men der skal også være en forbandelse. Og en forbandelse med tilhørende flashbacks og en magisk amulet og alt sådan noget her. Så det ender hurtigt med at blive en anelse anstrengende, der skal proppes alt det her ind i filmen. Men det største problem i den sammenhæng er faktisk ikke alt det crap, der er i historien. Problemet er, at hver gang alle de der elementer kommer på banen, diverse forbandelser og forhistorier, alt det her løg, hver gang det kommer på banen, så tager det opmærksomheden fra det forelskede par. Og for at gentage mig selv, det er hjertet i historien. Det er livsnerven i filmen. Det der forelskede par, det skal være vores fokus, og det glemmer filmen konsekvent. Og ikke nok med, at parret der ikke får fokus nok i historien her. Ethan, altså fyren i parret her, bliver kørt ud på et sidespor ved adskillige lejligheder. I den her sammenhæng, så er han jo bare sådan en helt almindelig forelsket knægt. Der er ikke rigtig noget, han kan bidrage med i den der kamp mellem det lyse og det mørke, det gode og det onde slås sammen, men han må bare se til fra sidelinjen. Der er ikke rigtig noget, han kan gøre. Og i en central scene, så bliver han rent faktisk slæbt med til en familiemiddag og bliver tvunget til at overvære en meget voldsom konfrontation mellem nogle af de her gode og onde kræfter. Men på grund af trolddom, så er han stum og frosset og kan ikke bevæge sig. Så der er bogstaveligt, i bogstavelig forstand, intet
karakteren kan gøre i den scene. Han sidder bare og stiger ud i luften og siger, og prøver at snakke. Altså, det nytter jo ikke noget. Der er faktisk ikke rigtig plads til, eller hvad værre er, der er faktisk ikke rigtig brug for Ethan, når Lena hun skal snakke, takle alle sine problemer i forbindelse med det her trolddom og hekseri og sådan noget. Og det er vel at mærke Ethan, der fortæller os historien, og er hovedpersonen, som ligesom guider os ind i det univers. Så det er lidt et problem, der ikke rigtig er brug for ham. Og jeg ved ikke, hvor meget af det, der kan skyldes filmen, og hvor meget der er problem i den oprindelige bog også. Det er jo i sagens natur, eftersom jeg kan læse bogen, svært at gætte på. Men jeg synes godt, jeg kan mærke, at historien her i filmen føles en anelse forjaget af og til. Man kan mærke, at der er ting, der er fjernet her og der. Der er en løse tråde i plottet. Og så er der trådet i plottet, som der bare ikke er tid til undervejs, som sådan må stå på standby, indtil der bliver tid til dem igen. Og jeg kan fornemme, hvis jeg lige læser ganske hurtigt bare plotbeskrivelsen på Wikipedia, at der er flere karakterer, der er skåret ud og forenklet. Og normalt vil jeg værdsætte den slags, at man forsøger at kode hele lidt ned, så det passer til filmformatet, men det er jo et problem, hvis den slags skærerier efterlader ar i historien, og man sidder og savner ting at føle, og det føles underligt, så har vi problemer. Og det gør det i Beautiful Creatures desværre. Og jo dybere vi kommer ind i historien, og jo tættere vi kommer på finalen, jo flere problemer får filmen desværre. Udover at den går i stå adskillige gange undervejs, det er godt nok irriterende. Altså, bare sådan lige et hot tip til folk, der laver film. Hvis man nogensinde har en sekvens, som hedder, lad os lave research på et bibliotek i et par uger, så kan der ikke komme noget godt ud af det. Fordi det er noget, der virkelig slår en film ihjel. men det er ikke den eneste gang, filmen går i stå. Det gør den adskillige lejligheder. Og så ender vi desværre i den her finale, som er ekstremt skuffende og byder på en dybt utilfredsstillende afslutning på historien. Det vigtigste i filmen, som allerede nævnt, Ethan og Lanas kærlighed, bliver totalt tabt på gulvet. Og endnu en gang, så er Ethan bare sådan et hjælpeløst offer for de der hekser og deres magi. Og det bliver så heller ikke bedre af, at filmen rent faktisk også lige får i den der finale får presset en cliffhanger-slutning ind. Og det er jo det store problem med cliffhanger-slutninger, hvis de bare bliver hængende og aldrig bliver fulgt op på. Og det gjorde de jo så ikke, fordi den her film aldrig har fået en toer. Så jeg må indrømme, det er godt nok et skuffende sted, den slutter. Desværre så virker Beautiful Creatures bare ikke på bundlinjen. Der er for mange elementer undervejs her, som ellers kunne fungere meget fint, som filmen bare takler helt forkert. Men der er potentiale et sted i historien. Den der Romeo og Julie del med parret der er smuk og simpel, og det der med, at trolddommen må ligesom give op over for den der ægte kærlighed, de har. Altså, come on, det er da sødt. Jeg elsker sådan noget. Og fidusen er jo også, at jo mere simpel historien i Beautiful Creatures er, og jo tættere den holder sig på den der Romeo og Julie idé, jo bedre virker filmen. Det er, når alt det andet kommer ind over den, holder op med at virke. Så det sker desværre meget tit for Beautiful Creatures, at der kommer alt muligt ind over overlæsset crap, som vi bare ikke har brug for. Altså, der er jo en grund til, at vi snakker om Romeo og Julie den dag i dag, og der er jo også en grund til, at den hedder Romeo og Julie. Det er ligesom om Beautiful Creatures drukner i sit eget plot undervejs, og så glemmer den sit dyrebareste eje. Og det er altså et par star-crossed lovers i en lille by et sted i South Carolina. Beautiful Creatures er ude på DVD og Blu-ray i det meste af verden. Jeg har den engelske Blu-ray her, som har en god portion ekstra materiale på. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du lytter til I Kassen med David Bjerre.